vores nyeste. Det er en smiley. Jeg har lovet at lave lidt underholdning for jer, imens dommeren ude og votere, fordi jeg synes, at de sidste par år har det været lidt kedeligt. Og jeg håber på, at I vil synes, at jeg er morsom. Ellers er det ret lige meget, fordi jeg er pretty damn awesome anyway. Hey, go selv. Først vil jeg lige lave en disclaimer. Nej, jeg hader ikke alting. Nej, jeg hader ikke manga. Jeg hader heller ikke anime. Jeg hader heller ikke cosplay. Men jeg ved godt, det kan virke sådan, når jeg disser det. Det første, jeg gerne vil snakke om her til aften, det er aldersgrænsen til gay popcorn. Så var der slet ikke nogen aldersgrænse, men den blev sat op til 14 år. Hvilket jeg godt kunne forstå, fordi når du er 14 år, så ved du ikke selv, hvad du laver. Du har stadig tid til at ændre dig. Når man beslutter sig for at leve et liv som nørd, så må man forstå, at der er mange konsekvenser. Blandt andet, at du ikke kan få en kæreste. Du vil blive... Aldrig nogensinde. Du vil blive udstødt af det normale samfund. Ja, også det. Du vil blive mobbet, eventuelt. Folk vil generelt se ned på dig. Du vil få svært ved at få jobs. Eventuelt kan helt dit liv ødelagt under din mors kælder. Og så videre. Du bliver overvægtig. Bumser. Så jeg synes, det var rigtig godt, at de sørgede for, at folk havde mulighed for at ændre sig, fordi at nogen finder ud af, at det ikke er det, de vil med deres liv. Den efterfølgende aldersgrænse, det var så 16 år. Der begyndte jeg sådan lidt at undre mig. De snakker om, at det var noget med, at de gerne ville have, at folk ikke så for sexet ude på scenen og så videre. Og det synes jeg da også var fint nok, men jeg kunne ikke forstå, hvorfor man ikke bare kunne eventuelt afvise folk, at hvis de fortalte, hvad de skulle cosplay. Men så erkendte jeg, at det er fordi cosplay, det skal tages mere seriøst. Lad os overveje endnu en gang, hvad cosplay er. Voksne mennesker, der klæder sig ud som tegneseriefigurer. Det finder jeg måske en smule ironisk til tider. Men så er det, folk kommer og siger til mig, ej, altså Sofie, det er ligesom, der er jo også seriøse manga-animerer derude. Ja, det er rigtigt. Vi cosplayer jo ikke alle sammen Naruto, vel? Jo, det gør vi faktisk. Også dem, som er over 12, som er aldersgruppen rettet mod Naruto. Det er okay, altså, der findes jo også seriøse animerer. Jeg har for eksempel selv set Serial Experiment Lane. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender den. Ja, og Endofan. Den har en vis kultstatus, også specielt blandt ældre, fordi det efterhånden er en ældre anime. Jeg læser filosofi. Jeg har set Serial Experiment Lane 3 gange, og jeg fatter stadig 9 af den. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen med de der seriøse animerer som Kinos Journey og så videre, at jo mere uforståeligt det er, des mere seriøst må det være. Og der er ingen af os, der fatter, hvad det betyder, så derfor må det være sejt. Jeg var klar, hvor lang tid det tog mig mentalt at forstå. Ikke fordi, at jeg selv 100% læser sådan seriøse manga-animerer og sådan noget. Jeg er selv en high school romance girl. Ja, det er vi alle sammen. Det var okay, dengang jeg selv var 14, mellem 14 og 17, som de ofte er i de mangaer. Nu hvor jeg er 20 og stadigvæk single, kan det godt virke lidt sørgeligt til tider. Det er også lidt dumt, at jeg bliver ved med at læse de serier hele tiden, fordi jeg bliver vildt aggressiv på hovedpersonen hver evig eneste gang. Okay, sådan lidt, hej, jeg er 12 år, super lækker og kan få alle fyrene. Udover det, så plejer de at opgive praktisk talt hele deres tilværelse for den her fyr. Hey, jeg laver mad til dig hver dag. Har du ikke noget liv? Har du ikke nogen venner? Nej, fordi min mand er det eneste, der tæller. Ydermere, så dropper jeg da også bare min uddannelse, fordi nu vil han forsørge mig. Ja, det er så trist. Ja, det er vist ikke særlig svært at gætte, at jeg ikke er særlig populær blandt det modsatte køn. Folk siger, at jeg har en tendens til at virke en smule mandlig. Som jeg sagde til min gode ven her forleden, jeg er sgu da lækker. Men det sker ofte, når jeg står på pigetoilettet. Små piger kommer hen til deres mor og siger, mor, er det her drengetoilettet? Hvorfor det, skat? Fordi der står en dreng lige derhen. Jeg havde nederdel på. Det synes jeg ikke var særlig sjovt. Ydermere havde jeg også engang på ryg på, og så var der også en, der sagde, ham derovre. Hvad med dem her? Og det sker rimelig ofte. Men jo, altså der var den her fyr engang, Dave.
Facebook. Og altså, jamen kender I det ikke alle sammen, I ved? Når man bliver forelsket, så bliver Facebook lige pludselig meget mere spændende. Man sidder online til klokken 3 om natten og kigger på hans navn, der blinker under online, og du tænker bare, gid jeg tog at skrive til ham, og du lader være. Hvor ville det bare være skrækkeligt, hvis han vidste, hvordan du havde det. Hvordan du tænker på ham hver minut, hver sekund. Hele tiden har jeg tusalter. John Smith, en dag vil jeg få dig. Ja, det synes I er morsomt. Men I kan da lige ham der Sasuke. Jeg fik faktisk en god idé. Jeg er ikke så god til det der med at udtale japansk. Så der var en, der lærte mig, hvordan jeg skulle udtale ham der Sasuke, sådan et navn. Han sagde til mig, okay her, du tager taske. Så fjerner du T'et. Så putter du S foran. Saske! Nej, Sofie, du har misforstået. Det er Sasuke. Sasuke, ja, Sasuke. For mig er det sgu det samme. Altså, ærligt talt. Men ja. Hvis du læser det her, at du får tabt. Betryggende. Den anden hånd. Du er en idiot. Ja, okay. Men det var et rigtig interessant cosplay-show, ikke sandt? Woo! Jeg prøver at narre, det var helvede til. Nej, jeg driller bare. En af de ting, jeg heller ikke kan lide, det er folk, der taler japansk. Det er måske ikke så godt, når man er i den her hobby, men jeg har det sådan lidt, når en person kommer hen til mig og siger, Sasuke Mikotakun! Hvad vil du have, jeg skal svare på det? Fordi jeg taler ikke japansk, og det gør du tydeligvis heller ikke. Jeg lærte faktisk at sige et ord på japansk, bare specielt til det her. Denki Bashira. Jeg vil gerne vide, hvad det betyder. Lygtepæl. Det skal jeg nok få brug for en gang. Helt sikkert mere end at kunne. Kawaii deku-chan. Jeg ved ikke, hvad du taler for et sprog, men jeg tror, jeg vil svare med sacre bleu. Umiddelbart er det blevet min reaktion, hver gang folk taler et andet sprog til mig end mit eget. Og så svarer jeg bare på et andet sprog. Nogle gange er man så forkert, fordi jeg ikke kan genkende, hvad det er, de rent faktisk taler. Så jeg kommer, guten tag, og så begynder de at tale tysk til mig, og så er sådan lidt... Nani? Så fik jeg lige pludselig brug for japansk alligevel. Apropos også det der med dating, så har jeg også nogle ret dårlige scorereplikker, så at sige. Det er nok derfor, jeg ikke har fået mig en kæreste nu. Blandt andet den her. Altså, jeg har en ret stor markedsamling derhjemme. Hvor at den er ganske populær til Manga Anime Convention, så plejer de aldrig at blive særlig imponeret over den, fordi de plejer at have flere end mig. Men altså, jeg kan ikke toppe det der 700 plus. Ærligt talt, jeg har ikke plads til det. Og jeg I griner med langt de fleste af mine veninder har 700 plus manga. Jeg kan høre fra stillhederne, det har I også. Så kommer jeg har 20! Så er du bare ikke nørdet nok, min ven. Jeg er sikker på, at du er 14 og stadig kan nå at ændre dit liv. En anden en, jeg også er ret glad for, det er... kommer du her tit? Men jeg må holde op med at gøre det nede i hentai-afdelingen. I farvesikker. Og restkognitiv. Specielt når de svarer, ja, hvad med dig selv? Og han stod med yaoi. Selvfølgelig var den så igen det der med, så kunne det være, at han troede, jeg var en mand. Men jeg indrømmer også, at når jeg går med min fars skjorter, så kan det nogle gange misforstået. Jeg ved det godt. Hvis en pige ikke har pigetøj på, så kan man ikke se, at hun er en pige. Problemet er bare, at der er ikke andre cosplay-veninder, jeg har, der har det samme problem som mig. Men når fremmede, der ikke er inde i cosplay-miljøet, kommer løbende hen til mig og siger, din mor viste dig mit af, og ved du hvad, jeg synes bare, du ligner en mand helt vildt meget. Du gør mig ked af det. Jamen, det er da godt, Sofie. Det betyder, at du er en dygtig cosplayer. Men jeg bliver stadig trist. Ligesom når folk kommer og siger til mig efter min heks, det var bare vildt sjovt, men dit kostyme er fake. Jeg ved det godt, men det går stadigvæk ondt indeni, når du siger det til mig. Ja, men så kunne du bare lade være med at købe det i H&M. Ja, så kunne du også bare lade være med at have et liv, ikke? Ja, jeg er et lidt bittert menneske. Jeg indrømmer gerne, at grunden
til, at jeg altid gør grin med serierne og folk, der danser og synger og taler japansk i deres akter, fordi jeg ikke selv kan finde ud af det. Generelt kan jeg bare ikke lide mennesker, der er bedre til ting, som jeg ikke kan. Så som hvis de ser bedre ud end mig, hvis de er sjovere end mig, hvis de danser, hvis de synger, hvis de taler japansk, hvis de taler engelsk. Folk spørger mig ofte, hvorfor det er, at vi ikke laver engelsk ikke som dansk ikke. Og der er faktisk en ret simpel årsag til det. Det er fordi, jeg er dårlig til at tale engelsk. Og det er som om, det overhovedet ikke går ud for folk. De tror alle sammen, det er en eller anden statement. Ja, hell ja, mere danskhed i Danmark. Nej. Det er bare fordi, jeg taler dårlig engelsk. Ligesom praktisk talt 50% af det danske cosplay-miljø også gør. Men hey! Når jeg går op på scenen, vil jeg helst ikke gøre mere til grin end højst nødvendigt. Jeg vil gerne have folk griner af mig. Nej. Jeg vil gerne have folk griner med mig. Hvilket er ufatteligt sjældent. Ja. Jeg er ikke et særligt rart menneske. Jeg disser folk. Men I kan tage det, kan I ikke? Det var super rart i dag at komme, og folk spørger mig, om jeg skal op på scenen og lave act. Og når jeg så siger, nej, det skal jeg desværre ikke, så kommer jeg sådan, hvad cosplayer du forresten? Jeg cosplayer en kvinde.